Sydhavsøernes, Radio Sydhavsøernes festuge løb. Der er 196 løbere, er vi i år, og starten går her om ikke så forfærdelig lang tid. Så jeg må meget gerne trække hen mod startlinjen, og starten foregår hen omkring hjørnet ved Arnold Busk. Derhen får I også de praktiske informationer om, hvad det er, man skal huske at passe på, og hvordan og hvorledes det hele skal foregå. Og så bliver der sagt 3, 2, 1, værsgo og løb. Så I må meget gerne trække hen imod starten, startlinjen, så lyder starten her om 3-4 minutter. Jeg er der tager med dig.